Værsgo. Tak. Den er god i dag. Det er sgu god. Ja, den er god, ikke? Jeg var nede hos Else, ikke? Ja. Og hun sælger de der gode mariepølser, ikke? Ja. Og så hendes mand, Per, du kan godt huske Per, ikke? Jo. Han var i den der suppeforretning med grøntsager nede i Amagergade, ikke? Og så spurgte jeg ham, hvornår han sidst havde lavet en god suppe, og så sagde han, det der, den skulle jeg prøve. Ja. Så den gik jeg hjem og lærte, jamen han har masser af grøntsager, ikke? Han har hele haven fuld af gulerødder, det hele, helt vildt. Ja, den er rigtig god. Ja. Det var dejligt. Det tager vi en sidste. Ja. Det er sgu godt. Ja. Tak for meget. Jamen det var så lidt, vi må komme tilbage en anden gang. Ja, vi ses. Ja, vi ses. Hej.